Fucking stolt af mig. Check, check. Is it good? It works. Does it work? Vegan? Agge, kan jeg en professionel vide om, at folk de tænker ham der, han er olympic? Kom, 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 kom. Machine. What's that, peeps? Let's move this ship. Can we fly more paddle? Machine, bare machine har lyst til i dag. Machine bestemmer i dag. Så vil jeg sige skulder og triceps. Det er det eneste, vi mangler at flække fuldstændig. Ja, men så det kører skulder og triceps også pres. Det er push. Okay. Så bliver så det lidt bryst, synes jeg. Skulder. Skulder og triceps. Skulder og triceps. Ja, tak. Skulder og triceps. Episode 75. Er det 75? Ja. Jeg har lige været, rykker. Jeg har lige været med 70. Det går alt for stærkt her. Ja, ja. Det er for at huske, ja, smut like, smut follow, fordi vi producerer for jeres skyld. Nå, men jeg håber, I hygger lidt ind imellem det hele. Det kan du tro. Det kan du tro. Vi har det godt. Vi hygger os. Og Og husk at putte ham om aftenen, ikke? Han er Mads. Han er god, Mads. Det er ikke mig. Nå, det er godt. Mads er en stor for det. Ja. Det er godt. Jeg glæder mig til at se dig. Hils derhjemme. Skal jeg gøre? Det er i orden. Godt. Vi ses. Vi snakkes ved. Hej, hej. Ja, hej. Hej. Jeg kan ikke spille det. Kør det op. Hvem var det? Det er Jette mor. Jette, det er Axels mor. Det er Aggie mor. Det er Aggies mor. Det går ikke i dag. Vi skal have et holdbillede her, når I er færdig. Den så lemme ud. Jeg er bange for den der gren der. Nej. Dig, mig og Jonas. Op i den der. Og hvad hedder det der sted? Royal Paddle. Royal Paddle. Der er lige her, hvor du kan finde damerne. Så kører vi noget opvarmning. Vi har så lidt varmt op derhjemme. Vi har spillet bordtennis. Nå, opvarmning, og så direkte, vi går til skulderpres. Vi skal finde en maskine. Ja, der er noget over hjørnet der, Stefan. Ja, jamen, skal vi jeg går lige tjekke op. Peter, nu vil nogen jo sige, at du tabte benedag i går. Maskinen siger det i hvert fald. Maskinen siger, at du tabte benedag i går. Jeg tabte benedag. Ja, det gør jeg. Men er du kommet for revanche? Ja, jeg det er payback i dag. Så 100%. Men vi har jo en ny en dårlig dag. Men, ja, prøv at, i sidste ende, vi alle sammen vinder. Trust hans, Anders. Ja, kan se. Der var kun en mere, men hvad er det? Det var Jonas. Men bare Marco. Alright, Jonas. Okay, jeg er helt forelsket. Jeg er solgt. Fuldstændig. En Mercedes fysik. Eller sådan noget. Han har også spurgt en reklame. Ja. En kæmpe tryk på. Han har taget et i dag. Man vokser bare mere. Tryk, man vokser mere, når man er fast. Jeg har åbenbart ikke fået nok. I forhold til de andre. Godt, Jonas. Come on, come on, Jonas. 9. 10, tak. Ja. Nice. Come on. Det er der, at han lige får lærende, ikke? Det er Andersen, som starter med sådan en t-shirt og bruger på en overbrug, ikke? 4. Ja, det er fucked. De andre er 5. 6. Fresh. Flyt. Hallo, flyt den der. Hvad? Løft den. Jesus, han forstår. Hvorfor skal du ud fra den? Ace check.
Ja, hvad kører vi nu, chef? Hvad kører vi nu? Vi kører nu front, altså close grip front press, det er for rear delt, det er ikke for rear delt, det er for front skulder. Der er også det i Copenhagen, der er faktisk. Copenhagen. Jeg tror faktisk. Jeg tror aldrig. White cracker, derfor jeg har så sort hår. White cracker, tjek ikke så white crack. Flot, Peter. Godt, Peter. Det er godt, Peter. Nemt. Thank you. Tryk, Peter. Kom on, Peter. Stop. Stop. Joppa. Okay, jeg kan godt tænke mig lidt mere væk på. Her, Peter. Her. Ja. Slap. Så bliver jeg lige skadet. Come on, machine. Jeg synes, det er mega dårlig stil, at folk sidder og ryger der. Ja. Ryger man? Ryger der? Ja. Hvor det må man gerne. Det burde du ikke have til at... Ej, du skulle ryge det. Det er de ligeglade med hernede, så. Spanien. Der er faktisk mange ryger her, bro. Fed bentræning. Ja. Altså, du må gerne ryge, bare du rester smøg. Ja. Lige få en smøg mellem sæt benpres. Nå, no, machine. Yep. Johnson. 100 styks. Okay. 100 styks. Kør. Come on. Tryk. Jeg har den. Let's go, eight. Jonas. 4. Let's go. Come on. Nå, læg. 5. Aggressiv. 6. Ja. 7. Ja. Åh, det stopper. Jeg har holdt balancen på dig. Ja, tak, bro. Peter, gå ned. Kæmpe power. Tempo. Yep. Der er 10. 6. Yep. Og på 10. 7. Yep. Sidste, come on. Sidste. Åh, yep. Oh, det er stop. Det var godt. Power. Safe. Safe, jeg skulder. Efter dem. Nå ja. Så er jeg varm. Har du også fået det åbent? T-sæt skulder igen. Det er nok for mig. Jeg er også pensionist. Okay. Kan du løfte med ud, Asger? Ja. Super. Let's go with trust. 3, 2, 1. Ja, tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sidste. 8, tak. Åh, shit. Åh, fuck. God dang. Der er lige kølig nok. Tak, bro. Er du okay? Fuck ja, yeah. Det var bare lidt dumt. Den røg i svingen, mand. Vi skal videre. Vi skal have en siddermaskine. Her er den maskine, der ham der, han kører. How many one? To more sit. Hvor? Ja, her. Jeg tager det af. Hey! Nej! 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 Den er super! Fuck! Godt, Jonas! 7! Vi ved! 8! 9! 10! Thank you, mamma! Jeg smutter bare lige der! Fucking failable! Kom on. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, sidste, 12, tak. Ui. Nice. Oh, ja. Fuck det. Ah, tjek den væk. Wow, altså. Syv.
Nej. Nej. Det skal vi også. 2. 3. Godt. 4. Hvad var det her? Kom. 6. Kom mere. Machine 2. Machine 2 måske? Machine 2 kommer derinde. Tjek det sammen. Man kan godt udsyn her. Man kan lukke lige op i... Oh, jeg prøver at køre dig sådan her. Tak. Ja, tak. Anders, han er lidt for... ...sommer til den maskine. Men det er ikke bare en maskine. Han er ret tung. 1. 2. Skål, kom. Ja, ja. Kom. 5. Kom. 6. Kom. Kom på, jeg med. 8. 9. 10. Jeg med. 11. Hvor er du kæmpe? Sådan. Nu er det farve. Nej! Nej! Hvor gør du det ikke? Peter, jeg hører dig. Lidt op med hovedet. Nej. Det var gældig, man. Det var rigtig godt. Okay. Ja. Ja, præcis, Peter. Oh, yes. Chicken boy, kig på chicken boy. Ret. Hvad er det højeste, de har? Jeg vil gerne prøve 60 skulderpas. Jeg vil bare sætte dig på plads. Det er det eneste, den her tur går ud fra, Jorge. Og så altså, vi skal give dig en masse. Jeg har lavet en masse pres allerede. Det er ikke cool. Vi kan give dig en masse. Jeg skal køre det. Ja. Nej, det næste. Vi skal give ham væk. Du vil ikke bare have ham på låget, Jonas, eller hvad? Nej. Okay, shit. Jeg skal tage den helt op. Ja. Ja. Du er klar? Du okay? Ja. Kan vi få en trop på den første? Ja. Oh, tag ham under albuen. Og der er 3, 2, ikke? Ja. Styr det. Sådan. Godt, Jonas. Jeg synes, det var ikke handy. Det var alt for store. Men du kørte det lige nu. Det er Flintstones håndvægt. Godt, Peter. Kom her, kom her. Let's go. Yes. Stop. Kom her. Stop. Ah, yes. Kom on. 3, 2, 1. Kom on. Kom on, Jonas. Boy. Yes! Trykker! Kom on! Op! De tre! Op! Ja, de to! Op! Sidste, kom! Ja, tak. Sygt. Godt kører. Godt dag. Chicken boy. Nice. The chicken boy. Let's go! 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 Let's go
Tak selv. Godt, Jonas. Og så er så ikke gået op det. Det er whitecracker. God cut. Okay. Godt, Jonas. Så smid den, Joe. Så smid den. God dang. Så dejligt. Hæftigt. Ja, det var sygt. En hæftig træning. Det er sygt, mand. I det old school Dorian Center. Ja, fuck. Det er fucking nice, mand. Nice. Ja, tak. Hej til dig. Okay, sæt hvor du er med. Ja. Bare Peter. Fuck, man. Det er vanvittigt, det her træninger. Seriøst, man, det er så godt. Jeg har lyst til bare at flytte herned resten af sommer og blive her. Træne for mig, sæt i form igen. Jeg ved det ikke, man. Det er godt overvejet. Det er hyggeligt. Jeg synes, der er en, der er ro. Ja, der er ikke så meget stress. Altså, i løbet af dagen, vi spiser og vi slapper af, og så om eftermiddagen kommer man her og træner om aftenen igen til fællesskabet, man sidder og spiser mad. Ja. Fuck, man. Det kunne nok være meget godt for Spanien. Det er en favoritsteder i verden for mig. Ja, det har du. Jeg er frisk for at tage noget med. Jeg overvejer det, at jeg skal flytte herned resten af sommer. Jeg flytter med. Og så hjem igen. Ha? Jeg flytter med. Ja. Gør du det? Ja. Super. Kom. Vil du flytte her resten af sommer? Det er sagt. Det er jo slidt. Det er det paradise, hvor folk kan lide at træne så meget selv. Nu bliver det Danmark. Det er rigtigt. Der er fucking nice. Og så vent til du kommer til oktober, november. December, der er stadigvæk godt vejr her. Ja. Og der er det fucking nederne vejr i Danmark. Ja. Så. Har du nogensinde overvejet at flytte herovre? Ja, meget. Ja. Altså sådan, da jeg rejste sidste uge, der var sådan, jeg ringede til en ejendomsmægler. Okay. Sådan for at vise mit hus frem, ikke? Ja. Så men jeg har svært ved at sælge det, og sådan, jeg har svært ved at tage det der skridt der. Så. Hvad har du i Danmark? Et hus og en lejlighed. Ja, og du skal lege solvarm. Ja, det er det. Fordi jeg troede, jeg skulle sælge det, men det synes jeg er lidt scary. Hvorfor skal du sælge det i det her marked? Ja, det ved jeg ikke. Det var bare det, jeg tænkte. Jeg har jo godt bare lege det ud. Lege det ud? Når det er i toppen igen, så lige det der. Ja. Fordi den kan sagtens bestille sig selv. Ja, det er rigtigt. Ja, det er nok det, man burde. Og hernede, du kan få sygeste hus og lejlighed for ingen penge. Ja. På 10 lapper. Ja, ja, præcis. Så overskuddet herover, lapper ingen lejlighed herover. Ja. Ja, det er nok, det burde man. Det er sindssygt. Spiller musik. Åh, bro! Ja, der er ham. Det er væk. Så snak, mand. Hvad er det, du ikke snakker om? Snak med hende. Spørg hende, hvor hun kommer fra. Don't be pussy. Vil du sige Machine 2, Anders og Peter 0, eller så en lige? Den her træningmål, der vil jeg sige, at vi er alle sammen meget lige. Jeg løfter lidt mere end Peter en gang, han løfter lidt mere end mig en anden gang. Trust dig ikke, Mads. Trust ham, Peter. Trust me, sidde her. Sorry, men du er helt væk. Way back, bro. Way back. I morgen bliver det endnu her. Det er alle sammen med chicken boy. Nej, nej.
korrekt. Vælg lige. Kom lige. Du skal like og subscribe for det. Så er det en kolde vand, eller hvad? Skal du bare direkte ud i den kolde bruser? Nej, på sengen. Ikke noget, ikke noget sprøjte her. Det var så det for den træning der. Skal vi hjem og handle lidt og lave god mad? Vi skal handle ind. Nu skal det have chef. Hvad siger du, min dreng? Vi skal have 800 gram bøffer. En trikot. Og så putter vi en lille smule af det her på, fordi det er ikke god smag. Jeg kan godt lide sådan en, hvad hedder det, Black Angus. Stol på mig, sashis, sekser. Det er, noget, det er ikke så fedt, vel? Fordi jeg kan ikke lide, det er så fedt. Det er marmoreret. Det er sådan, det er marmoreret. Til 10-11 stykker på det der marmorering. Det skulle være det mest fedtet, der bare smelter. Nej, altså hvis du går op til 10, så bliver det til den der... Så bliver det sådan noget fedt sovs. Så bliver det sådan rigtig fedtet. Det kan man ikke holde ud. Kender du det der, hvad det hedder, japanske... Ja, yeah, wagyu. Japanske wagyu, som der er helt fedtet, det er helt hvidt. Det er nummer 10. Ja. Jeg snakker om nummer 6. Ja, det tror jeg lyder fint. Ja. Nu skal vi lave olie, det der svin op. Du gider godt fra. Skal jeg lave til jer? Ja, så vil jeg lave en ren aften. Det er jo 1, 2, 3, 1, 2, 3. Nå, nu giver vi den 2,5 min. Det er jo fordi, at de er over 2 cm tyk, det der bøffer. Så 2,5 minut på omkring, når den rammer 220, så vender jeg dem, og så giver jeg dem 2,5 minutter på den anden side, og så håber jeg, vi på, at det er medium. Men for massen, han skal have medium rare, så jeg tror... Oh, din skal endnu. Ja, din skal have endnu. Nej, jeg tror, hans han skal have under 2 minutter, så en af dem, der skal ud. Men husk, de er tyk. Trust me. Og så skal vi sætte dem lige i 2 minutter, den skal lige trække, så er de klar til at spise. Vil du være sød og hente dine to store fad? Ja. Tak, bror. Sådan er du at være assistent. Sted med dig. Skal vi bare rigs til, ikke? Ja? Ja, bodybuilders.